Hannes Patrick har lige fået dette nye produkt hjem. Stylewell, vil jeg tro det hedder. Jeg har fået den i hvid, og jeg har fået den i sort. Som du måske kan fornemme her, er det sådan et lidt skumgummi materiale, der er super perfekt til tasker og små beholder, kurve og sågar vægtæpper, fordi det er utroligt stabil. Og det kan vaskes ved 30 grader og er super nemt at sy i. Og som du kan se her, 72 cm bred. Så fås både i sort og i hvid hos Hannes Patchwork.